Ja, du kan bruge det ekstra. Prøv det her, ikke? Det er godt, Søren. Ja. Prøv lige at holde fingre på det ekstra. Prøv en gang til. Så giver det slip. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Vi begynder at åbne munden, i stedet for at bare trække os gennem det. Der er jo fint godt og fint med luft her. Står du bare derunder. Nu skal jeg lige vende mig til det her, Rana. Jeg kan ikke holde lidt noget hen, fordi jeg har lige masse med, at jeg flyder sådan ovenpå med det samme. Alright. Det er bedre en masse nu. Det skal jeg tage den her ind. Ja. Der er noget at sige, det er vigtigt. Jeg synes bare, at det er lige så luftstykker. Ja, det er holde der. Så er det. Jeg havde sin skyld, det er bare. Så brillerne af, og så holder det. Og så trækker jeg til bagstående. Ja, lige nok. Okay, du runder med bag på det. Så er du bare rundt om det. Du kan tage en skål på det. Nå jo, så er det godt. Det er 150. Du lufter døren over, fordi det trækker helvede tiden. Hvilken dør? Ja, det er en kølig løs,